Oh, fucking corona. Hvad ved du om det? Næh! Næh! Oh. Ah, det ville næsten være uhøfligt andet, ville det ikke det? Det tror jeg nok. Det skal ikke skyde det. Det skal ikke skyde det. Nej! Der er bare en mere. Kom lige med hende. Er han hjemme? Det er godt. Jeg tror ikke, hun kommer ud. Det forstår jeg ikke til at kan. Det ved jeg faktisk ikke. Oh, det er sejt. Kom bare, Melvin. Det var godt. Ja, sygt. Min slange. Min slange. Så jeg sætter den på, eller hvad? Ja. Og så skyder du den. Aha. Altså, nu vil jeg også sige, at det er mig, der står med den her. Men okay, der er ikke, den er næsten tom. Eller, den er faktisk næsten tom. Næsten tom, det har jeg lige sagt. Godt, Kian. Jeg lader være med at skyde den, før jeg løber den væk, ikke? Vil du ikke sætte den med? Hvad? Nej, jeg vil lade sætte den midt i bålet. Bare sæt den op. Jamen, det er jo dusk. Den skal da ind i bålet, skal den ikke? Ja, ja. Ja, ja, det kan du sgu da sagtens sige. Det er mig, der står her med fucking butan i hånden, og så skal stille ind i. Wow. Se, den vælte. Hjælp. Nej, ikke skyd. Ikke skyd. Skyd. Nej. Åh, oh, Jesus. Here we go again. Hehehehehe.